Mormor kommer til byen. Mon jernbanen også er vigtig for Lunderskov, spurgte fru Olsen, mens hun bladrede. Jeg tror det, selvom Lunderskov jo er lidt mindre og ikke er grænsestation. Her står måske noget. Kære dagbog. I dag hentede vi mormor ved toget. Hun skal bo hos os, mens mor er på højskole. Mor havde længe drømt om at komme på højskole, og nu skulle det være. Far synes egentlig også, det var en god idé, men var nu blevet så bekymret over, om han kunne klare det hele selv, at han havde inviteret mormor på besøg. Så kan hun jo prøve at køre i tog, som han sagde med en alvorlig mine, der dækkede over, at han i virkeligheden ikke kunne finde ud af ret meget, uden at mor hjalp ham. Mor skulle med på stationen, så hun kunne komme på højskole, og vi kørte alle ind til Lunderskov. Det var efterår, men mindet om en kold vinterdag. Og far var lige ved at sige noget om en brøndgravers bagdel, men mor stoppede ham med en mine, der fik far til at rødme. Da vi havde sendt mor med toget, skyndte vi os ind i den varme ventesal. Der var en time til mormor kom. Vi var ikke de eneste, der søgte varmen. Der var et sandt leben af ventende gæster fra frosne bybude og jernbanearbejdere. Det mindede om en stor familie, der boede sammen i et hus. Og på en måde er det rigtigt. I bygningen bor faktisk stationsforstanderens familie og et par ansatte. Vi satte os ved vinduet, og ude på gaden kom en af byens sagfører gående, løftende hatten til hilsen hver gang han mødte folk. Og den modsatte vej kom smedens dreng løbende. Han skulle nok om med nogle møtrikker til et af togene. Over fra hotellet kom en handelsrejsende ud med sin kuffert, krydsede gaden og gik ind i ventesalen. Her satte han sig ved siden af os, tørrede sveden af panden og begyndte så at pudse næse, så det lød som nogle undslupne elefanter fra et cirkus. Det havde nok været en kold nat på hotellet. Jeg kunne ikke regne ud, hvad han solgte, men så fik den handelsrejsende et nyseanfald og væltede sin kuffert. Låget rød op, og ud på gulvet væltede en skøn blanding af mekaniske frøer, tinsoldater, små heste, køer og andet legetøj. Den handelsrejsende så opgivende på legetøjet på gulvet, så lillebror og jeg hjalp ham. Og som tak fik vi et stykke legetøj hver. På den måde gik tiden hurtigt, og da mormor ankom med toget, løb vi hende i møde, mens far råbte: "Mormor, din gamle troldkvinde, har du haft en god tur?" Det havde hun, og gav os alle et klem, og sagde med et smil til far, at han da vist havde taget lidt på. Far rødmede og svarede, at det er der vist aldrig nogen, der har taget skade af, og det kunne jo være, at de også skulle fede mormor op. Jeg har en ekstra skilling med i dag, så jeg synes, vi skal gå ind i restauranten og spise, inden vi kører hjem. Du kan bestille lige, hvad du har lyst til, og tage også en snaps til at varme dig på. Jamen, så vil jeg have hønsekødssuppe, en svinemørbræt til hovedret og en kop kaffe med kage til dessert. Og det synes jeg også, I skal have, nu du har spenderbukserne på, svarede mormor kægt. Far rømmede sig lidt og talte sine penge, men han kunne godt se, at der var ikke nogen vej udenom. Mon ikke jeg kan få skrevet på regning, mumlede han. Det blev lidt dyrere, end far havde planlagt. Til gengæld har vi aldrig gået så midte i seng, som den dag mormor kom til byen. Hvad er spenderbukser? Og at få skrevet på regning, spurgte Arthur, da fru Olsen kiggede op for bogen. Det kan jeg godt forstå, du spørger om, grinede fru Olsen. Spenderbukser er noget, man siger om nogle, der bruger mange penge. Og at få skrevet på regning betyder, at man betaler en anden dag. Det var vist heldigt for min oldemors far, at han kunne få skrevet på regning.